Hej, det er Phil Shapiro i Takoma Park. Jeg har læst denne bog, Den lille frie biblioteksbog af Margaret Aldrich. Og jeg er helt betaget af denne bog. Jeg har ikke haft en oplevelse med at læse en bog som denne, siden jeg læste Hele jordens katalog i begyndelsen af 1970'erne. Den bog var så fyldt med håb og idéer, og denne bog er fyldt med håb og idéer. Der er hundredvis af historier, som Margaret Aldrich har samlet om Little Free Libraries i USA og rundt om i verden. Der er 350 farvefotografier heri, og du kender måske historien om de lille frie biblioteker. Det begyndte med en mand i Wisconsin, Todd Ball, som oprettede det første Little Free Library som en hyldest til sin mor, en skolelærer, tror jeg. Og han havde ikke de bedste snedkerfærdigheder, men det var noget, han gerne ville gøre, og han byggede det af skrot eller genbrugsmaterialer. Og så kontaktede han sin ven Rick Brooks ved universitetet i Wisconsin-Madison, og sammen besluttede de at udvide projektet. Lige nu bliver der oprettet mere end 1000 Little Free Libraries om måneden. Så det, der startede som en lille idé, er blevet en global bevægelse. Og mens du læser denne bog, kan du ikke lade være med at tænke, hvis den lille idé kan blive en global bevægelse. Hvilke andre små idéer kunne så også blive en global bevægelse? En af de historier, der virkelig ramte mig i denne bog, var historien om politiet i Los Angeles, som har oprettet små frie biblioteker i politistationerne for at gøre politistationerne mere indbydende. Det er en ret interessant historie. Jeg kan virkelig godt lide at læse om indsatte i Wisconsin-fængsler. De har noget, der hedder Good Mates-projekt, hvor indsatte bygger små frie biblioteker og donerer dem til forskellige samfund rundt om i landet. Og så var der et andet virkelig interessant projekt i Minneapolis, hvor de sætter en lille fri biblioteksbog op på hver blok. I en del af, jeg tror det er nord Minneapolis, i en del af byen, hvor studerende og voksne har måske ikke så meget adgang til bøger. Så det var virkelig, virkelig fascinerende. Denne bog indeholder også praktiske tips til, hvordan du kan bygge dit bibliotek. Der er planer bagest i bogen. Der er information om, hvordan man opsætter en tæller, så du kan finde ud af, hvor mange mennesker, der har åbnet dit Little Free Library. Mens jeg læste denne bog, blev jeg så fascineret. Jeg gik ind på YouTube og søgte efter Little Free Library, og jeg fandt en masse virkelig interessante videoer herunder Little Free Library-sangen, hvor der er en familie, der har komponeret en sang om Little Free Libraries. Og selvfølgelig synger de sangen, stående lige ved siden af deres Little Free Library. En anden ting, jeg kan lide ved denne bog, er forslagene. Forfatteren har forslag til, hvordan et samfund kan skabe en antologi af skrifter fra forfattere i nabolaget og lægge det i deres lille frie bibliotek og bruge det som et værktøj til at opbygge fællesskab. Så denne bog er en af de få bøger, som jeg virkelig elsker, og som virker til at have den rette længde. Den virker hverken for lang eller for kort. Hver side trækker dig videre til den næste side. Jeg ville virkelig elske at se denne bog være dobbelt så lang i næste udgave, hvis næste udgave kommer ud. Men denne første udgave er lige i skabet. Den er udgivet af Coffee House Press. Gennem hele bogen ser du alle mulige forskellige konfigurationer af disse små frie biblioteker. Folk er meget opfindsomme i, hvordan de bygger deres. Jeg elsker virkelig at læse bogen, det må jeg sige. Dette er en bog, som hvert eneste bibliotek bør eje. Hvert skolebibliotek, offentligt bibliotek, fordi det er en bog, der er fyldt med håb. Her er et billede af et Little Free Library, der har form som et rumskib. Og den eneste måde at komme til bøgerne på, er at gå under den lille frie biblioteksbog, og så stikke dit hoved ind i rumskibet, og derefter kigge rundt på de bøger, der er tilgængelige. Lad os se, hvilken by det er i. Det er i New York, tror jeg. Det er ret interessant. Den lille frie biblioteksbog. En virkelig dejlig samling af fortællinger,